Hvorfor får man epilepsi? Epilepsi er en neurologisk sygdom og faktisk en af de hyppigste neurologiske sygdomme. Det betyder, at den opstår i hjernen i det system af nerveceller, der styrer alt fra bevægelse til tanker og sanser. Ved epilepsi opstår der en forstyrrelse i hjernens elektriske signaler, og det er den forstyrrelse, der kan føre til epileptiske anfald. Man kan sammenligne det med et orkester. Normalt spiller alle instrumenter sammen og følger den samme rytme, men under et anfald er det som om, at sammenspillet bliver forstyrret. Ved et fokalt anfald starter forstyrrelsen et sted i hjernen. Det svarer til, at en instrumentgruppe, lad os sige violinerne, begynder at spille ud af takt med resten af orkestret. Ved et generaliseret anfald er det derimod hele hjernen, der er påvirket fra starten. Her er det som om, at hele orkestret pludselig begynder at spille for højt, for hurtigt og uden fælles rytme. Ved ukendt start ved man ikke, hvor anfaldet begynder. Her er det som om, at orkestret spiller ude af takt, men man kan ikke se, hvor det startede henne. Der er ikke én enkelt årsag til epilepsi, men mange forskellige. Hos nogen skyldes det en skade i hjernen. Det kan fx være efter en blodprop eller blødning i hjernen, men det kan også opstå efter et hovedtraume, hvor hjernen har taget skade. Andre gange kan sygdomme i hjernen være årsagen til, at en person får epilepsi. Det kan være infektioner eller på grund af en tumor. For nogen starter det allerede tidligt i livet. Skader før, under eller lige efter fødsel kan øge risikoen for at udvikle epilepsi senere i livet. Hos nogle mennesker er gener en del af forklaringen. Der kan både være epilepsi, som er arvelig, men det kan også ske nyopståede genforandringer hos barnet, som forårsager epilepsien. Det er vigtigt at vide, at epilepsi ikke er én sygdom, men mange forskellige tilstande med forskellige årsager. Derfor er udredning og behandling altid individuel og tager udgangspunkt i den enkelte. Har du epilepsi, og kender du årsagen til den? Hvis ikke, så er du langt fra alene, for i langt de fleste tilfælde ved man ikke, hvorfor en person får epileptiske anfald. Selvom man ikke kender årsagen til sin epilepsi, betyder det ikke, at man ikke kan blive behandlet. Faktisk kan 2/3 af alle epilepsipatienter opnå såkaldt anfaldskontrol uden væsentlige bivirkninger.